Hey, pas på! Jeg går ned i dig! Ja, jeg kommer så. Ja, så kommer. Ja, jeg skal bare lige væk. Jeg er i ødetrappesten. Så kom. Jeg sidder fast. Nå ja. Nej, du gør. Kom så. 1, 2, 3. Nu er jeg ned i dig. Okay. Det var dit eget lyd. Hej. Hej. Har du set noget? Jeg har bare ikke set. Små edderkopper. Skal vi gøre sådan, at jeg hopper frem på maven? Ja, vi står oppe i sådan et lavt hjørne, og der hopper vi frem på maven. Aha, der er der. Det var jo lige var faldet. Jeg er snart oppe. Okay. Hov, ikke uden for det hvide der. Chris. Ja. Hov, så er du fast. Hej. Ja. Det var sjovt. Kom Christian. Kom Christian. Hej. Hej. Jeg har banket den. Jeg har fået et sår. Bare gå helt op til Anne, en af jer. Ja. Hej, den. Kan du låne det? Jeg ved ikke, om vi skal bruge det. Pas på, der kommer... Det er nemmere end at slæve det hækken. Ja. Det er så. Op. Og så tager du fat i tøjlen. Skal de være korte? Ja. Og Arne, han har... Sådan. Er det her min yndlingskast? Ja. Det ligner det. Han er jo en god hest, jo, så han bliver jo bare stående, ikke? Godt, Chris. Sådan skal det være. Kan du huske, hvordan man holder på tøjlerne? Ja. Jeg skal se her. Jeg skal lige slå dem ud her. Hvordan var det, når man holdt på tøjlerne? Hvordan har vi det her? Jeg kan godt huske det. Hvordan holder Det man var så? noget med sådan der, ja. Med lillefingeren ud, ikke? Hvordan holder man sådan der? Det er rigtigt, ja. Ja. Aha. Og så skal du huske at have sådan en snor. Der er meget snor op imellem fingrene, ikke? Sådan. Fordi så er det fint. Så skal vi lige stoppe, så skal du. Der gjorde du den også lidt frisk der, var Chris?
Her, Cæsar. Jo. Skal I råbe højt over, ikke? Når I vil have, at Anne skal stoppe, ikke? Så råber I højt, så stopper jeres liste også, ikke? Så du rider bare efter. Nej, jeg vil ikke løbe. Nå, men så rider vi bare sådan her. Åh, hvor fanden. Og skal den løbe så hurtigt. Det er fordi, den gerne vil følge med den der foran. Nå ja, det er fordi han trækker. Men så skal du sørge for at holde så langt frem som muligt fra starten. Så når han begynder. Ja, det er fint. Og så vender du dig tilbage, så vil du opklemmer med knæene, når du står. Vincent? Ja, vil du give mig en til en ride hjem? Jeg ved bare, jeg kan skifte til noget. Skønt. Apple! Og så og den her pæt til tilbage. Så gem den lige væk. Ryst det. Sådan er det. Går det godt? Ved du hvad? Vi skal have den med ud at ride. Hvem? Den skal jo med her i siden.